Før behandlingen påbegyndes, læs altid brugsanvisningen omhyggeligt. For at åbne, drejes hætten, indtil den blå streg på pennen er på linje med det lille indhak på hætten. Når de er på linje, kan hætten trækkes sikkert af. Opløsningen i pennen afgiver en lille mængde blå farve for at sikre en præcis påføring. Tryk spidsen af pennen forsigtigt mod vorten i 3 sekunder. Vær omhyggelig med kun at påføre opløsningen på vorten og ikke på den omkringliggende hud. På store vorter tiltes pennen. Anvend regelmæssigt 1 gang om ugen, indtil vorten er forsvundet. Ved behandling af vorter på tynd hud, f.eks. på oversiden af hænder, fødder, fingre, kan det være tilstrækkeligt med en enkelt påføring hver anden eller tredje uge. Ved større, gamle vorter, fodvorter og vorter med et tykt hudlag over, kan en hyppigere påføring være nødvendig. Hvis vorten ikke mindskes ved behandling 1 gang om ugen, behandles 2 gange om ugen eller hver anden dag, så længe huden ikke er irriteret. For at lukke pennen sættes hætten på pennen og drejes til lukket position. Læs brugsanvisningen grundigt før brug. Brug ikke plaster under behandling, da det kan beskadige huden.